Ja, goddag, og velkommen til. Mit navn er Anders, og jeg er museumsformidler her på Gammel Estrup, og jeg skal til at i gang med denne ugentlige virtuelle omvisning. Og i dag, der skal det handle om herskab og tjenestefolk, med fokus på tjenestefolkene her på Gammel Estrup Herregård. Tjenestefolkene er jo lidt, og de her arbejdere på de danske herregårde, er jo nogle gange lidt en overset gruppe i samfundet. Men dem lægger vi altså en del fokus på at fortælle om her på Herregårdsmuseet. Og det er også det, vi skal i dag. Og jeg plejer som sædvanligt lige at lade folk falde til livestreamen før jeg går i gang. Og det vi bruger til at komme rundt til dem, der ikke efterhånden er ved at være fast inventar på de her somvisninger, det er øh, vores hjemmeside, der hedder Historiefortælleren, hvor øh, man kan få en virtuel rundtur på Herregården i nogle af de vigtigste og fineste rum. Og øh, der er desværre så ikke så meget af tjenestefløjen med, men øh, jeg har fundet nogle andre fede billeder, som vi kan kigge på i den forbindelse. Men det er altså historiefortælleren her, og øh, typisk på Gammel Estrup, når vi giver omvisninger, så bevæger vi os fra den tidligste del af historien og frem til den seneste del. Og i det her tilfælde, der er det fra der er vores museum indrettet sådan, at vi bevæger os fra renæssancen i stueetagen her, og så op til 1920'erne, der var den sidste tid for grevefamilien her på gamle Estrup. gamle Estrup, det er en gammel herregård, som nævnt i dag er et museum. Men tilbage i tiden, der har der altså boet en grevefamilie og den, eller en adelsfamilie, og den adelsfamilie, de har altså haft deres gang på stedet her i godt og vel 600 år. Så selve Gammel Estrup, stedet her, er altså 700 år gammelt, godt og vel. Det har været museum i næsten 100 år nu. Men som sagt, så skal det til at handle om herskab og tjenestefolk her på Gammel Estrup. Og herregårdene de har igennem tiden øh, været nogle af de største arbejdspladser på landet. Øh, det var de faktisk indtil for bare 100 år siden. Og som nævnt, så har mange mennesker, for eksempel herskabet, haft deres liv og gang her på Gamle Estrup herregård. Men der har altså også været en stor stor gruppe af arbejdere af forskellige art. For det adelige herskab på sådan en herregård her som Gammel Estrup. Der var tjenestefolk nemlig en afgørende del af tilværelsen. Dels så skulle man jo have nogen til at passe godset og jorden, men man skulle altså også sikre sig som adelsmand en, eller adels kvinde, adels folk en levestandard en vis levestandard, der altså var en adelsperson værdig. Og øh, her har herregårdens tjenestefolk igennem tiden stået bag kulissen af den her store, store iscenesættelse og fornemme livsførelse, som der oftest har knyttet sig til livet for sådan øh, nogle adelspersoner her i Danmark. Og øh, det skal vi dykke lidt ned i, hvordan de her tjenestefolk, de sådan har arbejdet bag kulissen. Øh, de her tjenestefolks forhold, Størrelsen af sådan en, en tjenestestab på en herregård, og deres opgaver, de har selvfølgelig ændret sig øh, igennem tiden, hvilket er også er en af de ting, vi vil undersøge, når vi bevæger os rundt her på herregården. Øh, og de har selvfølgelig ændret sig i kraft af, at den måde, som adelspersonerne har i sat sig selv på og levet deres liv på, øh, hvordan livet generelt og hvordan verden har ændret sig, det har altså haft indflydelse på det her med, med forholdet imellem herskab og tjenestefolk, og det er også noget af det, jeg vil, jeg vil prøve at dykke lidt ned i under den her omvisning. Og øhm, ligesom der var forskel på herskab og tjenestefolk, øh, så var der altså også forskel på de her tjenestefolk imellem. Der var nogle helt særlige hierarkier på sådan en herregård, med altså greven eller adelsmanden i toppen og så ned derefter. Øh, og således var der altså også dem, der arbejdede med driften over på avlsgårdene. Og det er det store anlæg, vi kan se her på den anden side af voldgraven. Det, der i dag er det Grønne Museum, det meste af det. Der har været en en stor tjenestestab tilknyttet det sted, Avlsgårdene, der har sørget for driften og jorden og dyrene osv. Det har altså været kæmpe, kæmpe stort, det her anlæg. Faktisk større, end det er i dag, kan man se på sådan nogle gamle billeder. Og så har der været, ud over dem, der har arbejdet på Arlsgårdene, Kale og så videre, så har der været dem, man kaldte blandt andet for domestikkerne, altså dem, der arbejdede inde i, på selve herregården og havde deres bestilling der. Og, derfor så, og de boede der faktisk også ofte. Så derfor så var bygningen her, altså herregården, ikke bare et hjem for herskabet, de fine folk, men altså også for tjenestefolkene, som øhm, ja, tjente herskabet. Og det er også det, vi skal se lidt på. Så øh, men, øh, der er en lang historie, så vi må hellere komme i gang. Og vi starter herinde i vores lille fruerstue. På Estrup, eller lille er den jo dårligt. Men øh, jeg vil, øh, som jeg plejer at sige, så vil jeg forsøge i løbet af omvisningen her at svare på spørgsmål, skulle der være nogen. Øh, det er sådan, at videoen er en lille smule forsinket. Så øh, jeg stopper lige op en gang imellem og venter for at høre om eller se, om der lige er nogen, der har et spørgsmål eller to. Men vi starter altså som sagt i renaissancen her i fruerstuen. Og generelt for de her tjenestefolk, øh, så har der været det historiske forhold, at de langt hen ad vejen har været underlagt herskabet. Øh, I middelalderen, for endnu længere tid siden, siden der, der kunne tjenestefolkene endda være tralle i nogle tilfælde. Og senere der spiller sådan noget som hals- og håndsret, særligt her i renæssancen, altså retten til at straffe sine tjenere, også en vigtig rolle i det her magtforhold imellem herskab og tjenestefolk. Efter reformationen så er forholdet imellem herskab og tjenestefolk det er præget i høj grad præget af Luders øh, standslæger, altså tanken om, at herremanden det kunne for eksempel være vores herre renaissanceherremand Eskebrok herover eller hans svigersøn Jørgen Skel, der overtager herregården efter ham. Den var præget af, at herremanden han var husfader øh, for, øh, der skulle sørge for sine undersåtter, og det var altså ikke kun øh, hans kone og hans børn, men også øh, tjenerstaten. Og altså ikke kun den nære tjenerstab, altså dem, der arbejdede på herregården her, men også landarbejderne, altså de bønder, der boede i sovnet omkring herregårdene. Øhm, og vi ved, øh, fordi det kan vi blandt andet fordi vi stadig kan se det i dag, men inde i Avning, der øh, har ham her, Jørgen Skel, øh, i renaissancen, der har han oprettet et lille hospital. Øhm, og et hospital er ikke det samme, som det er i dag, men det har været et lille hus, hvor man... Hvor, øh, nogle af samfundets svageste har kunne opholde sig, øh, blandt andet på deres ældre dage, og så har så har herremanden altså bekostet forskellige ting til dem. Der er, for, der er øh, forskellige regler øh, i de her fundatser, som man kalder dem for for hospitalerne, alt efter hvor vi er i landet. Men altså inde i Avning, der har der ligget sådan et lille hospital, og det, det har været en måde for herremanden, og hvor han har kunne tage sig af sine undersåtter, altså sine tjener. Øh, Inde på herregården, de tjeneste folk der havde deres daglige gang i selve hovedbygningen her, øh, dem ved vi faktisk ikke så meget om i Renaissancen. Øh, der, til tider så kan man selvfølgelig se, hvem der har været og arbejdet hvornår i kraft af lønningssedler og sådan noget. Øh, men, men vi ved ikke så meget om deres liv og deres daglige gang. Øh, vi ved, at arbejdet ud over det inde på hovedbygningen, det er også langt hen ad vejen blevet varetaget af hoveripligtige bønder, altså bønder, der havde pligt til at komme og arbejde for herremanden, der ejede herregården. Men ellers så ved vi ikke så meget om selve tjenestaben her på Gammel Estrup. Øh, vi kan gætte os til, at den har været relativt stor. Øh, særligt har man nok haft mange folk i køkkenet. Øh, en ting, der er ret sjov til gengæld ved renaissancen, det er... eller. Øh, ret anderledes, det er, i forhold til hvordan man tænker forholdet mellem herskab og tjenestefolk i dag, det er, at grænserne mellem herskab og tjenestefolk øh, i starten, i begyndelsen af renaissancen i 1500-tallet, ikke er så markante, som de er i dag. Øh, I renaissancen, der kunne man godt finde på at samles hele husholdet om aftenen i en af borgstuerne. Øh, men den her, det her med at være sådan tæt op ad hinanden, herskab og tjenestefolk, øh, det udviklede sig i løbet af 1600-tallet, og man skabte mere adskilte zoner i huset. Og det betyder blandt andet, at man opfinder skjulte trapper, måske nogle indskudte etager eller gange, og sådan noget for at holde herskab og tjeneste folk mere adskilt. Øh, I dag der kalder vi det blandt andet upstairs and downstairs, fordi tynets område, det er jo så blandt andet blev kælderområder, eller særligt øh, særskilte afdelinger og fløje. Og på gammel Estrup i 1700-tallet, der øh, ved vi, at øh, Nordfløjen her, det er den fløj, vi har herover. Den bliver nybygget en gang i 1700-tallet. Vi ved ikke, om det er i forbindelse med en brand, eller eller om bygningen bare er, er brystfældig. Men øh, der ved vi, at der har været køkkenetage øh, hele vejen i stueetagen her. Der er, vi kan se åbne ildsteder og skorstenens øh, og rester fra skorsten og sådan noget. Øh, og så, så det har været, simpelthen været øh, tjenestefolkenes afdeling, og så har kælderen selvfølgelig været brugt som et enormt forrådskammer, måske også til at brygge øl og alle mulige andre ting. Øhm, så i løbet af renaissancen her, der begynder man altså at adskille herskab og tjenestefolk i en lang langt højere grad, så vi får den her meget skarpe inddeling, som man oftest forbinder med, med herskab og tjenestefolk i dag. Øhm, som nævnt, så var der også stor, stor forskel på øh, ikke kun på herskab og tjenestefolk, men også på tjenestefolkene imellem. Øh, eksempelvis øh, så hvis man tager udgangspunkt i sådan en som kammerpigen. Øh, og det skal vi høre lidt om nu. Vi skal nemlig ind og besøge hende, og det gør vi ved at gå en etage op så vi kommer ind i vores forgemak her på første sal, som er det der i dag er indrettet som vores 1700-tals etage. Og inden til venstre her, der har vi røde stuen, der er altså er grevindens private gemak i starten af 1700-tallet. Og så er der to værelser der grænser op til hendes. Det ene, det er hendes påklædningsværelse, som man kan se til venstre, og det andet, det er kammerpigen eller kammerjomfruens værelse her til højre. Og jeg tager lige en kort pause for at se, om der er nogle spørgsmål. Ikke endnu. Vi samler løbende op. Så prøver jeg at holde styr på det. Men kammerpigen, eller for herren i huset, tjeneren eller lakajen, som de også kunne kaldes, de var nogle af de fineste øh, tjenestefolk på herregården her. Og det var de blandt andet i kraft af, at de arbejdede så tæt med herskabet. Altså bare det her med, at deres soveværelser for eksempel grænser op af hinanden. Fordi i 1700-tallet, under enevælden, der manifesterede det her enevældige rangsystem, altså det her med at inddele folk i grupper efter, hvor fornemme de var. Det manifesterede sig også fysisk, både i indretningen, altså det her med for eksempel at have et forgemak. Det er en helt anden snak. Men den manifesterede sig fysisk i indretningen, men altså også i forståelsen af, at jo tættere man fysisk var på nogen, jo finere var man. Så hende op kammerpigen i kraft af, at hun har haft et værelse og haft meget at gøre med øh, grevinden, så var hun altså meget finere, fordi hun rent fysisk også var tættere på grevskabet. Øhm, vi kender det også fra det her rangsystem i forbindelse med sådan noget som at være kammerherre, altså at have nøglen til kongens private kammer. Det var meget, meget fint. Øhm, så der var altså også en, en stor, stor forskel på de her tjenestefolk, og vi kan lige tage et lille kig ind i kammerpins værelse. I sidste... Øhm, i sidste øh, udsendelse, eller hvad man kan kalde det, i sidste livestream, der fortalte jeg om det her lille rør, der altså er sådan en kommunikationsrør, som kammerpigen kan bruge til at snakke med øh, linnedsjomfruen i rummet nedenunder, nede i renaissancesalen, der, der også blev brugt som rum senere hen. Men det er altså kammerpigens øh, lille værelse her. Man kunne forestille sig, at hun måske havde fået nogle af, øh, nogen nogen af herskabets aflagte møbler øh, til sin stue her. Men de har altså levet meget tæt opad af herrskabet, de her tjenestefolk, tjener, lakajer, kammerpiger, hvad det nu er. Og, og som nævnt, så var det altså ikke kun øh, øh, herskabet, der sådan. Øh, der var en forskel på, der var også en forskel på tjenerstaben, som jeg nævnte. Og her på gammel Estrup, der ved vi, at øh, de her lakajer, eller øh, kammertjenere, øh, eller tjenere, de har haft øh, dragter med blå farve, og så for at gøre sig rigtig, rigtig fin, så kunne sådan en lakaj her lige pynte sin jakke med kanter af silke. Og jeg har sådan et lille billede af sådan en lakaj type her fra starten af 1800-tallet. Vi ved, at de, ja, som nævnt, at så kunne man lige finde på at pynte sin kant af sil med silke, der jo ellers var forbeholdt øh, lidt finere folk, sådan noget silkestof her. men den her farvede dragt, den har været ret almindelig rundt omkring på herregårde for, de her, for den her tjenerstab. Og oftest så har den øh, taget udgangspunkt i heraldik, altså i våbenskjold, øh, i våbenskjoldene tilknyttet de her adelsfamilier. Så på Gammel Estrup der har dragterne haft en blå farve, fordi at blå er en meget central farve i skelernes, eller våbenskjold. Det skal jeg nok vise jer lige om lidt. Øhm, men så kunne tjenerne altså selv lige pynte sig lidt med silkestoffer for at, være, for at vise sig at være rigtig fin. Og tjener, tjenerens funktioner, de kunne blandt andet bestå i at hjælpe husherren med personlig pleje, borddækning, servering, opsyn med herskabets sølvtøj og service, og så også noget som at åbne døren og modtage besøgende var også ret vigtigt. Blandt andet for eksempel i sådan et forgemak her, hvor man har ventet på at komme ind til herskabet. Så har tjeneren taget imod en. Øh, og det er jo klart, at sådan noget som personlig pleje, det har øh, tjeneren her jo ikke kunne hjælpe inden med. Og der har hun altså haft sin egen kammerpige eller kammerjomfru. Og øh, deres arbejde, eller en kammerpige, hun kunne blandt andet se sådan her ud. Jeg tager lige et lille tørvand. vand. Blandt andet se sådan her ud i 1700-tallet. Og hendes opgaver... Det kunne være sådan noget, nu skal vi lige tilbage til det rigtige rum her. Ja, I kan næsten gætte det, når I ser på rummet her. Men hendes opgaver, det kunne være sådan noget som at opvarte herskabsfruen måske at servere varm chokolade, hvilket var meget fint i 1700-tallet. Det kunne også være at opvarte hendes døtre, så kunne hun sørge for deres tøj og selvfølgelig hjælpe med, til med personlig pleje. For eksempel håropsætning, hvilket vi jo ved i 1700-tallet, som I nok kan fornemme på nogle af portrætterne her rundt omkring når man kigger. Øhm, ja, selv for mændene. <laughs> Men øhm, det her med hård jo hvilket var en ret stor øh, opgave i 1700-tallet, så det kunne hun altså også hjælpe med. Men vi ved faktisk fra gammel Estrup her, at øh, en anden person, der har været på familiens lønningsliste, som så ikke har været en tjenestefolk, der er indgået i husstanden, men men stadigvæk er kommet og arbejde. det har været en frisør, der kom en gang om ugen og øh, rettede en af grevindernes frisyrer til, som så ellers fik lov til at sidde dag og nat resten af ugens dage. Øh. Og, øh, og sådan nogle øh, typer af arbejdsfolk og tjenestefolk har der altså også været tilknyttet herregården, og vi har også talt om en af øh, de ansatte tilknyttede herregården, der hed Christian Ulrik Milan, der altså var herregårdsmaler, som udsmykkede de her flotte paneler og døre rundt omkring på herregården, som man kan se i mange, mange af værelserne her, hvis I kigger rundt i kanten. Og øh, i 1700-tallet, der har der været en enorm tjenestab øh, her på Gammel Eftrop. Øh, faktisk så har der været over 60 ansatte i midten af 1700-tallet. 60 ansatte! Prøv at tænke på det. Øhm, mange af dem, de kom måske fra lokalområdet, og var ude at tjene allerede som 8-9-årige. Øhm, der kunne lønnen og kost, øh, være kosten, og så måske et par træsko. Øh, men de her tjenestefolk var altså ikke tynde hele deres liv, hvilket vi nok skal vende tilbage til. Det var sådan en uddannelsestid, hvor man måske kunne forberede sig på at overtage sin egen festegård. Men så har der været mange andre øh, forskellige stillinger, der har krævet, at man har måske haft lidt mere uddannelse. Og jeg har en printet en lille ansættelsesliste ud. Vi har fra 1740 her på Gæstrup, hvor vi kan følge med, eller hvor man kan se både hvor meget de får i løn, men også hvilke forskellige øh, hvad det hedder, øh, arbejdstyper, der er her på Herregården. Og jeg fremhæver bare lige et par af dem, det er altså en meget, meget lang liste, men der har for eksempel været tilknyttet en dansemester, som selvfølgelig har lært de her unge græver og for f.eks. Jørgen Skel her på hesten, at danse, så de kunne begå sig inde ved hoffet. Og så har der været en, eller dansemesteren han, kan vi se her, han får 100 ristaler om året. Og øh, det er mange penge. Men karvertjæneren han får 150. Og en anden person, som man måske ikke nødvendigvis vil have forbundet med at, at, at få meget i løn, det er sådan noget som gardneren. Han får faktisk 70 ristaler årligt. Og det er jo fordi gardneren, han, han var faktisk, nogle gange har vi også historier om, at han har spist med herskabet. men han var relativt fin, for han skulle jo være uddannet. Og øhm, på Boller, Herregård i 1700-tallet, der øh, spiste gardneren for eksempel af porcelæns og havde franske lærredstyner, Og så ejede han også øh, skospænder i sølv. Så Herregårdsgardneren har altså også været fin. Så har der været sådan noget som en kusk, han har tjent 20 ristaler om året. En kok har tjent 40 ristaler om året. Gardneren har også haft en dreng tilknyttet. Han har så kun tjent 8 ristaler. Og alle mulige andre forskellige professioner. En bryggers pige, for eksempel, som vi skal høre om lidt senere. Malkepige, spinnepige, stegevenner nede i køkkenet. Man havde jo ikke støbejerns komfur endnu, så der blev maden lavet over åben ild osv. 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 Så det har altså været en enorm tjenestab, der har været tilknyttet herregården, og nogle af dem har jo så boet på herregården, andre ikke. Nu rykker vi lige ind i spisestuen et kort øjeblik, og jeg ser lige, om der er kommet nogle spørgsmål. Ja, og Ulla har et rigtig spændende spørgsmål her. Hun spørger, om de folk der var tæt på herskabet, om de blev udvalgt fra finere familier, eller om de kom fra børn af de andre tyne, og blev oplært til at opvarte herskabet. Og øhm, de her kammerfolk, tjenestefolk, eller kammerpiger og tjenestefolk, de har typisk været af lidt øh, finere familier, fordi de jo skulle være øh, så tæt på herskabet, så det krævede også en, en vis opdragelse og dannelse, of, hvis man skulle være så tæt på, på herskabet. Øhm, for eksempel, så øh, ved vi at øh, nogle af vores, øh, hvad det hedder, adelsfruer her fra herregården de har fungeret i deres ungdom som øh, kammerjomfruer eller kammerpiger for øh, dronninger og prinsesser. Og så kan man overføre det i en lidt mindre fin grad til til Så det har, det har ikke været været været, været bøn, øh, typisk ikke været været, øh, været bundet og sådan noget der har fået det har været folk der har været lidt finere. Og så er der en, der spørger, hvad en ristaler svarer til i vores dage. Eller i vores dage. Og man skal være lidt forsigtig, når man svarer på det spørgsmål, fordi øh, dels så knytter værdien af de her penge sig til nogle helt forskellige ting. Øh, og jeg er ikke uddannet økonom, så det vil jeg slet ikke øh, ture og bevæge mig ud i. Øh, og man kan heller ikke direkte op overføre det i forhold til en prisudvikling. Men altså, øh, jeg kan fortælle dig, at Greven her på Gammel Estrup han i slutningen af 1700-tallet køber et barometer, altså sådan et, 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 ja, et slags Æh, måleapparat til væggen, som kan måle, jeg tror det er tryk, lufttryk. Øh, lidt eller et, et ur. Æh, skal man nok forestille sig, Æh, der er et fint ur hen af prismæssigt, og det giver han cirka, det er så godt nok 50 år senere, men det giver han 450 rigsdaler for og hvis årslønnen for en kammertjener er 150 så ja, og, og endnu lavere jo for en bryggers pige hun tjener øh, kan jeg se 5 rigsdaler om året så hun skal altså spare længe op hvis hun skal have fat i et barometer. Øh, det bliver lidt nemmere når vi når op i kroner og øre og omregne det. Øh, men ja, det er en lang lang snak. Nu er vi kommet i spisestuen. Og med have og med skov som herskabet jo har ejet omkring Gammel Estrup, så har deres kost, den har jo både været varieret og spændende, og der har typisk også været forholdsvis meget af den. Man kunne spise bare til daglig to eller tre serveringer med flere forskellige retter i her ved spisebordet. Og så har tjenestefolkene, når der fx skulle skænkes vin, så har de løbet frem og tilbage mellem vinstationen herover, hvor der har ligget glas på køl, og så har de skænket vin i dem og serveret det for, tjens eller for herskabet, der har siddet ved bordet her. Og når herskabet har været færdig med at drikke, så har man taget glasset, skyllet det her, og lagt det på køl igen, så det var klar til endnu en servering. Så der har altså også været gang i den, når man har spist, både i forhold til at servere mad, men også i forhold til at servere drikkevarer, hjælpe folk ud og ind af stole, og osv. Øh, tjenestefolkene derimod, de har måttet nøjes med en lidt grovere kost, f.eks. brød og grød, og de har spist nede i folkestuen. Der kunne selvfølgelig, vi har historier om, at, at de gerne måtte spise nogle af resterne til tider. Øhm, og op i 1900-tallet, altså lige øhm, 200 150 år senere end hvor vi er nu, der ved vi, at tjenestefolkene altså, når de har fejret jul, for eksempel også har holdt julemiddag og julefest nede i stuen, hvor de har siddet og spist. Så her har adskillingen også kommet meget tydeligt til udtryk. Men sådan en som Gardneren for eksempel, han kunne faktisk godt i 1700-tallet, som jeg nævnte, få lov til at spise med her. Så der var jo forskel på folk. Og ellers så, herskabet de drak vin, tjenestefolkene har måske drukket øl, i hvert fald så ved vi fra herregården Bistrup i 1787, at der har været ansat en bryggerspige, og hun har altså været ansat til at producere enorme mængder øl. Øhm, jeg tror at nede i kælderen, der har de kunne have, øh, så vidt jeg kan læse mig til, 1400 liter øl i alt. Og det er jo fordi, man typisk ikke har drukket vandet, så meget af øllen har heller ikke været stærk. Men øh, 1400 liter øl, det er alligevel, det er alligevel en slat. Øhm, det her forhold imellem tjenestefolk og tyne øh, i 1700-tallet, det er på mange måder sidestillet, som jeg også nævnte tidligere, øh, mellem øh, det magtforhold, der er imellem forældre og børn. Altså at herremanden han, han er, er overhovedet af husholdningen, der ligesom skal sørge for at opdrage på den. Og derfor så må han øh, øh, i 1700-tallet ved danske lov i 1683, der har husbunden, altså herremanden her på herregården, han har også haft ret til at revse øh, både sine børn og tynet med kæp øh, eller stok, øh, altså at slå dem øh, for at opdrage på dem. Øh, man må jo dog ikke gå for vidt i den her afstraffelse. Og for eksempel på en herregård som Gammel Estrup, der ligger på landet, der havde en masse arbejder under sig i de lokale sogne, der også blev anset som værende tjenestefolk, så havde de her bestemmelser om retten til at tubte folk en enorm rækkevidde. Øh, I det at man altså både måtte i sætte bønder og, og, og andre arbejdere omkring herregården med, med bank. Øh, så så de har, det har altså været en enorm magt også at have det her med afstraffelse, udover at man også i tilfælde har har øhm, haft hals- og håndsret, altså retten til at juridisk og øh, at komme efter de her bønder her, hvis de ikke gjorde deres pligt. Men man begynder i løbet af 1700-tallet, øh, som vi også har snakket om, meget at tænke over rettighederne for de her bønder og tjenestefolk. Og til at starte med i 1700-tallet, øh, der kommer der, eller ikke til at starte med i 1700-tallet, men i slutningen af 1700-tallet, der kommer der til at starte med øh, en del landbrugreformer. Og øh, det er noget lovgivning, øh, hvor man forsøger at give bønderne på landet en lidt større frihed. Men de her øh, øh, reformer, de her lov, den her lovgivning til at starte med, den omfattede altså ikke, typisk ikke tjenesteforholdene på heregårdene. Øh, faktisk så. Øh, nu skal jeg lige se, hvor jeg er noget til. Faktisk så øh, var lovene her i 1700-tallet, de var præget af en kontinuitet, altså at, og nogle steder, der strammede man faktisk reglerne for det her tjenesteforhold. Så, det har altså været hårdt arbejde at være tjenesteperson på en herregård, men man forsøger at gøre det bedre i løbet af 1700-tallet, starter med bønderne, og men vi skal faktisk helt op efter grundloven, før der øh, virkelig sker noget lovgivningsmæssigt på herregården i forbindelse med de her tjenestefolk. Og jeg plejer at og bruge øh, vores orangerier i haven som et meget godt eksempel på, det her, på den her store. Øh, hvad, det hedder, øh, hvad kan man sige? Den her, øh, det her manglende fokus på rettigheder Og øh, hvis vi kigger ud af vinduerne her, som vi er på nu, der kan man se ned i haven vores smukke små orangerier her og de er bygget i starten af 1700-tallet, omkring 1725. Og der har altså gået ham her, gardneren og hans elever, de har gået og fyret for de fine citrusfrugter, herskabet har haft. For eksempel appelsintræer eller pomeranser og ved vi, de også har haft. Citronfrugter har de også haft. Og der har de altså, når vinteren kom, så har gardneren gået og fyret i brændeovne derinde, så de her planter kunne holde varmen. Men vi skal faktisk helt op i 1921, med medhjælperloven, det man kalder medhjælperloven, før at tjenestefolkene på herregården, før der også kommer en lovgivning om deres boforhold, hvor de får ret til varme på værelset. 1921, så i cirka 200 år, der har appelsinerne haft bedre boforhold, boligforhold, end tjenestefolkene på herregården. Det er selvfølgelig lidt sat på spidsen, men øhm, det er selvfølgelig lidt sat på spidsen, og man skal også passe på, at man ikke taler om de her grever som nogle onde lømler. I mange tilfælde, så har de faktisk behandlet deres tjenestefolk folk. Øh, ja, godt ikke med nutidens øjne, men altså med datidens øjne. Man skal passe på at, at dømme øh, fortidens personer med, med et nutidigt blik. Det kommer man sjældent øh, langt med, øh, fordi det er en helt anden verdensforståelse, de har på denne her tid. Så de var altså ikke onde, nødvendigvis. Øhm. Og herover i hjørnet af salonen, der vil jeg lige rette opmærksomheden på sådan en lille bitte hemmelig dør, som I kan se her. Og det kunne være en af de her hemmelige tjenergange, som tjenestefolkene kunne bevæge sig af, i, øh, øh, når de skulle servere for eksempel for herskabet eller Kommer og hjælpe dem med noget. De skulle helst ikke ses de her domestikker, dem, der øh, arbejdede i huset. Så de havde sådan nogle hemmelige gange rundt, og der er altså en lille øh, dør derind, der leder til vores øh, kontorgang, øh, altså den gamle tjenestefløj. Så det er ret sjovt, og det øh, er der en del af og rundt omkring på herregården her. Godt. Men nu er vi kommet op til grundloven og den første tyndelov, og derfor så skal jeg lige op på næste etage her. Uh, uh, her ind i vores flotte flotte tårnværelse. Vores tårnbibliotek. Og jeg ser lige om der er kommet nogle spørgsmål eller lignende og læg mærke igen til en skjult dør her ind i tårnet der leder til en hemmelig trappe eller løngang som man også kalder dem, som tjenestefolkene kunne bevæge sig af. Godt. Vi er kommet op i 1800-tallet nu, og med grundloven i 1849, der får øh, tynet faktisk ikke nogen rettigheder. Øhm, og forholdet til deres arbejdsgiver, det er indtil da blevet løsligt bestemt igennem forskellige lovændringer, man kalder forordninger. Øhm, men altså tyne har for eksempel ingen stemmeret med grundloven, vel? Det er sådan en klassisk fortælling, de fem fer der ikke får stemmeret. Og der er folkehold, altså tjenestefolk, en del af de her. Vi skal op i 1854, før vi får den her tyne lov. Og den bærer stadigvæk på den her tid præg af at være skrevet til fordel for arbejdsgiveren. Der er en masse øh, særregler, der falder ud til fordel for arbejdsgiveren. Så er der stadig revslusesret af kvinder under 16 og mænd under 18. Det vil sige, at man må stadigvæk give noget af sit folkehold bank for at i rette sætte dem. Og leveforholdene de er heller ikke bestemt endnu, som jeg nævnte. Der skal vi op i 1921. Så har man også fået det, der hedder en skudsmålsbog. Og skudsmålsbøgerne, de, det er en ret særlig ordning. Det er sådan en slags, ja, man kan jo næsten kalde det en, en karakterbog. Det er det bare det i hvert fald præget af i tilfælde. Men det er sådan en lille øh, logbog, hvor ansatte, ansatte kan skrive, Øh, hvornår øh, og hvordan og i hvilken grad øh, en tjenesteperson har øh, gjort tjeneste for dem, har været fastet til dem, som man blandt andet kunne finde på at sige. Og det her det er en skudsmålsbog for Anne-Marie Jensen. Jeg har lige ændret teksten, så ser det ikke ud i virkeligheden. Øh, I slutningen af 1800-tallet her, og hun har skrevet sit navn på første side, og så nedenunder så er der øh, et uddrag af lovbestemmelserne fra de her skudsmålsbøger. Og der er en masse, masse regler. Og en af de regler, der er øh, ret særlige, det er det her med, at øh, man må ikke rive blade ud af sin skudsmålsbog. Man skal passe på, at øh, man ikke lægger den væk eller går i stykker. Det kan altså give bøder. Øh, og sådan en bøde her på 10-20 kroner, som der står her, hvis man gør noget ulæseligt eller river en side ud, øh, det, er, det kan svare til en hel månedsløn for en tjenesteperson. Og... Øh, man kan faktisk også, som I kan læse, blive straffet med fængsel i 8 dage, eller fængsel på vand og brød i tre dage, hvis man overtræder den her lovbestemmelse. Og de her skudsmålsbøger, dem skulle man have, dem var tjenestefolk pligtige til at rende rundt med. Og grunden til, at man ikke måtte udrive bladet fra den, det var fordi, at til at starte med, der kunne de her øh, herremænd, for eksempel, er arbejdsgivere, de kunne notere, hvordan eller hvor dårligt eller hvor godt de her tjenestefolk, havde øh, gjort deres arbejde. Og hvis du fik en dårlig anmeldelse, så kunne du altså risikere aldrig at blive ansat igen, og dermed miste dit levebrød. Og det, øh, det var ikke øh, særlig attraktivt i, i slutningen af 1800-tallet, kan jeg fortælle jer. Men de her skudsmålsbøger, de er en rigtig, rigtig god kilde til mange af de her tjenestefolks liv. Øh, fordi på, først, eller på første eller side, det er jo så side 7 her, men på første skriftside i øh, i skudsmålsbøger, der er, er der typisk skrevet sådan en lille, øh, hvad kan man sige, øh, Øh, ja, en lille øh, livsfortælling eller øh, øh, ja, for eksempel hvem, hvor de er født og hvem deres forældre var og så, videre, og så videre så de er også gode til slægsforskning, de her skudsmålsbøger og så kan man altså, som nævnt fremad læse, øh, hvor hende her Anne-Marie Jensen har tjent, hun har tjent mig i tre øh, år fra dato og til 1. november 1884 og så videre og så videre øh, og hun kommer vidt omkring hende her, Anne-Marie Jensen man tjente typisk i løbet i et år Øhm, og så kunne man blive forlænget igen. Hun har været i Randers, som man kan se på stemplerne. De skulle nemlig stemples af enten politiet eller præsten, mener jeg. Og så, øhm, og så har hun været i Randers, og hun har været i Fredericia, kan vi se her. Og hun har været i Børkop, der vist også ligger tæt på Fredericia. Hun har været i København. Og så videre, og så videre, og så videre. Og der har hun tjent mange steder. Og jeg mener et sted, der står der, at hun er ansat til øh, 14 kroner i måneden. Så får man selvfølgelig også kost og logi. Men ja, så det, øh, det er en ret særlig del af, øh, af den her tjenestehistorie. Og en af grunden til, at man måske har fået de her skudsmålsbøger, og en af grunden til, at der sker så meget i forhold til lovgivningen i slutningen af 1800-tallet og i starten af 1900-tallet, det er, at øh, mange af de her festegårde rundt omkring, altså mange af de her bondegårde, hvor bønderne har arbejdet for herremanden, for eksempel igennem det her hoveri, hvor man var pligtig til at komme og arbejde på herregårdens jord, øhm, den begyndte man langsomt at afskaffe i slutningen af 1800-tallet. Øhm, og det betød, at man på herregårdene blev nødt til at ansætte flere faste medarbejdere som arbejdskraft til at tage sig af herregårdens øh, gods og jord. Og øhm, i sidste halvdel af 1800-tallet, der var der altså derfor mange, mange landarbejdere, der var fastansat på herregårdene over på Avlsgården, for eksempel, men også inde øh, i selve herregårdsbygningen. Øhm, og øhm, de fleste af dem, de var ugifte. Det var ofte som ung, man kom og tjene på en herregård. Og så fik man øh, kost og logi som en del af lønnen, som jeg nævnte. Og det her med en masse unge, ugifte mennesker, det betød selvfølgelig, at herregårdene de også blev sådan et slags ægteskabsmarked. Så her kunne man øh, tjene, og så kunne man møde sin mand. Måske var det en karl over fra Adelsgård, eller Adelsgården, hvis man var tjenestepige, og så kunne man senere flytte ud på sin egen gård bagefter. Og det skal vi høre lidt om senere, fordi vi, har, vi ved, vi ved lidt om, om nogle af tjenestefolkene i starten af 1900-tallet her, hvad der, hvad der bliver af dem bagefter. Men det er i hvert fald typisk sådan, det fungerer, det her Øh, de her herregårde, og skudsmålsbøgerne, de ryger i starten af 1900-tallet, og med en grundlovsændring i 1915, der fortynede også stemmeret sammen med kvinder. Men det var altså først i 1921, at tyngeloven blev afløst af den her medhjælperlov, hvor de blandt andet også får ret til varme på værelserne, og den her revselsesret bliver afskaffet. Og øh, så fastsætter den også regler for, hvad de skal have at spise, øh, og, og rettigheder ved sygdom og sådan noget. Men det her med at spise, det er faktisk typisk ret vigtigt at have god mad på sin herregård, fordi rygtet det spreder sig, og de her arbejdere, de er altså mere tilbøjelige til at arbejde på en herregård, hvor der bliver serveret noget lækker og god mad. Så det var mega vigtigt at have en, en stærk øh, husjomfru, altså en der kunne lede køkkenet og lave lækker mad, og det havde vi her på gammel Estrup, og hun hed Utilie. Og hun arbejdede i starten af 1900-tallet, øh, omkring 1918, og så op til 1926, mener jeg, det er, øhm, hvor hun tjente her på herregården, som husjomfru nede i køkkenet, og altså lavede mad, mad til tjenerstaben og til herskabet her på herregården. Og hun arbejdede på komfur, man er gået væk fra, de åbne ildsteder. Så hun har altså... De har, der har ikke været behov for at have den samme mængde af øh, folk i køkkenet, som tilbage i 1700-tallet, så hun er faktisk alene. Øhm, og en ting, der er rigtig sjov ved Utilie... Det er, at en af hendes kollegaer, der hed Anna Hoppe, der var tjenestepige på herregården, hun har berettet lidt om deres tid, og der kan man blandt andet læse nogle sjove historier om, hvordan øh, Anna, eller, hvordan de små de unge kom til sig, altså greven Døtre, øh, de beder Otilie og Anna Hoppe her tjenestepigen om at snige spejlæg op på deres værelse, fordi at øh, grav har dem på kur. Det bliver så desværre opdaget. Og der er også en sjov historie om, at. Anna Hoppe skal tømme grævens øh, toiletspand ud af vinduet, og så øh, ender indholdet desværre nede i øh, forrådskammeret øh, på etagen nedenunder. Så det er ret sjovt, øh, de her beretninger om livet på herregården. Og øh, så har Utili Olsen også haft et fotografiapparat, og der har vi altså en masse, masse flotte billeder øh, fra tiden øh, på gammel Estrup. Og jeg skal lige se her, fordi... Og dem vil jeg vise jer et par af og knytte et par små historier til. Og øh, det er vist ikke Utilie, der har taget det her billede, men det er stadigvæk vigtigt, fordi her kan man se øh, nogle af de her øh, tjenestefolk, eller fastansatte arbejdere på herregården, da de her, de her så typisk kan man se arbejdet over på avlsgårdene. Det er kale og øh, forstandere og forpagtere og alle mulige andre ting. der typisk har beskæftiget sig med jorden. Utilie og hendes veninder, de har arbejdet inde på, øhm, på herregården som tjenestefolk osv. Og det næste billede, vi skal se, det er et billede af gammel estrups kusk. Sådan en har der også været ansat i 1920'erne øhm, og i starten af 1900-tallet. Og det var fordi, at selvom øhm, den sidste greve på gammel estrup, der levede, på Gammel Estrup fra 1918 til 1926, selvom han havde mulighed for at købe en bil og køre i den, så valgte de altså i stedet for at køre med karat. Jeg ved ikke, om det har været det har været det er lidt mere fornemme i det, eller hvad det har været, men de kørte altså i karat, når de skulle rundt. Og vi har nogle historier om, at grevens mor, altså enkegrævinde, der havde Gammel Estrup før ham, at hun holdt altså fine former, når hun kørte ind til Avning. Der skulle man bukke og neje, hvis man var heldig, så så fik man et æble, Det kunne jeg læse mig til. Øhm, men de er altså kommet rundt med kusk, så sådan en har man også haft et stort stalområde. Øhm, og så har der været utilia, som vi kan se et portræt af her, der har arbejdet som husjomfru nede i køkkenet. Og hun gifter sig øhm, med en af, øh, jeg tror han er forvalter over på øh, Avlsgården. Nu skal jeg lige være helt sikker her. Øh, hvad det var. Han var lavet over på gammel Estrup's avlsgård, og de bosatte sig i Randers, og så blev han ansat ved politiet. Og øh, de fik børn, og det er, det er faktisk øh, en af hendes døtre, der har sørget for, at vi har alt det her fantastiske materiale øh, øh, at fortælle historie ud fra. Men det er altså Ottilie Olsen, og en anden fed ting, vi har fra hende, det er også en kogebog, hvor vi kan følge med i de her spændende, spændende opskrifter. Øh, som hun har arbejdet ud fra, når hun har lavet mad til herskabet på Gammel Estrup. Hvilket jo også er ret fantastisk at have. Ja, og det var ikke kun oh, Det var ikke kun ren arbejde. Her kan vi se hendes veninde Anna Hoppe, der øh, har berettet en masse om, om, sin tid på Gamle Estrup, der har blandt andet de her sjove historier også om, hvor mange selskaber der er på Herregården. Så der har været nok at lave. De har, øh, de har også skulle være løbet ned fra vaskeskuret her, med tøj, der har været nede ved åen, når de har skulle vaske tøj, og også når de har skulle hente vand til badekarret, der lå altså på anden sal i et af tårnværelserne. Puh, hvis man har været på Gamle Estrup, så ved man, at de der trapper der, de, kan altså godt brække nakken. og hvis man så samtidig har skulle haft en masse vand med op, så har man altså været træt til sidst efter sådan en lang arbejdsdag. Men vi kan se på de her billeder, at de har altså også haft tid til sjov. Her, ser der nogle, her sidder der nogle af tjenestepiger i vinduet, i kan se porten herover, Gamle Estrup's port, og så har vi altså haft nogle øh, pigeværelser hernede i stueetagen. Jeg mener faktisk, det her det er jo Tilly Olsens værelse. Øh, hun har skrevet sit navn med flint på vinduet her, med en lille flintesten. Det har hun ridset ind i vinduet. Øh, men de sidder altså der og nyder solen, ligner det. Men øh, de kunne også få lov til, øh, fortæller Anna Hoppe, at tage på en sejltur, og det kan vi altså også se på billedet her. Det var også en, en ting, som herskabet... Øh, Fornøjet sig med det her med at sejle ned langs Allingå. Øhm, ja, og her ser vi nogle af de her tjenestepiger. Og det har jo været. Der er altså lang vej øh, fra de 60 ansatte, der har været på herregården i 1700-tallet, og op til de her. Ja, jeg mener, vi siger, at der har været en 10 personer ansat fast på herregården, gammel Estrup, der i starten af 1900-tallet. Øhm, og der er altså stor forskel på de to perioder her. Øhm, men altså langt op i 1900-tallet, der var herregårdene fortsat store arbejdspladser. Øhm, og det er først med mekaniseringen af landbruget, altså når man får store land landbrugsmaskiner til øh, efter 2. verdenskrig, at, at, man, øh, at de her herregårdens øh, avlsgårde og hovedbygninger, de stopper med at være arbejdsplads for rigtig mange personer. Øhm, og, og det er en helt anden fortælling, men... Øh, det hele det slutter, da den sidste greve dør i 1926. Der vælger familien at sælge herregården. Det bliver købt af en sviger søn, der hedder Valdemar Udenthal, øh, efter at have været øh, ved en anden person, Legard, tror jeg, man udtaler navnet. Og han opretter så Gammel Estrup her som herregårdsmuseum i 1930. Og øh, ja, det var øh, historien om tjenestefolkene på Gammel Estrup her igennem en lang, lang periode øh, fra renaissance til moderne tid. Og den hemmelige tjenergang, den er her bag ved tæppet, så den kan vi desværre ikke se. Ja, jeg plejer lige at se, om der er de sidste spørgsmål, og spille en lille melodi, hvis der nu var nogen, der lige havde tænkt på et eller andet, de ikke lige fik svar på. I løbet af omvisningen. Så vil jeg prøve at svare på det. Så I får lige lidt musik. Og så vil jeg lige give jer tid til at fordøje. Ja, og så er jeg tilbage, og jeg må have gjort mit arbejde rigtig godt, for der var ingen spørgsmål. Man kan lige nå at komme ud og nyde det gode vejr. Husk, at man stadigvæk gerne må besøge herregården, og øh, der er altså masser at kigge på og lære af, bare vi en tur rundt om selve hovedbygningen og rundt i haven, og vi arbejder på fuld smadre med at lave nogle fede formidlingstiltag, sådan som så man altså kan få lov til at nyde gammel Estrup. Selvom vi desværre ikke rigtig kan åbne dørene for jer. Øh, og det er blandt andet sådan noget som de her virtuelle omvisninger. Men der kommer meget mere på Facebook i, øh, i den næste tid. Og så laver vi også nogle små øh, tiltag. I forbindelse med udområdet her på Gammel Estrup. Men mere om det senere. Husk at man kan støtte museet. Hvis man har lyst til det. Øh, det er også støtte nok bare at dele og like vores opslag her på Facebook. Så mange tak til jer, der har fulgt med og gjort det. Og jeg håber, vi ses igen næste gang, hvor vi arbejder med et nyt og spændende tema her på Gammel Estrup. God fornøjelse og god dag.